min far er bogstaveligt talt lige kommet ind ad døren. Det kunne jeg godt se. For at spørge sådan, hvordan går det? Vil du have noget mad og sådan noget? Der skulle jeg lige sådan få ham til at gå. Er du også ved at være godt og grundigt træt af coronanedlukning, så er du slet ikke alene. Vi har samlet et børnepanel, som måske kan hjælpe dig derhjemme med at komme bare en lille smule nemmere gennem den her coronaperiode. Hej alle sammen. Kunne I ikke tænke jer lige at præsentere jer selv? Ja, jeg hedder Martha, og jeg er 15 år og går i 9. klasse. Jeg hedder Laurits, og jeg er 16 år og går i 9. Jeg hedder Selma, jeg er 15, og jeg går også i 9. Ja, og jeg hedder William, og jeg er 14 og går i 8. Tak. Næste spørgsmål, det kommer fra en dreng på 13 år. Han skriver, mine forældre kommer hele tiden ind på mit værelse for at se, hvordan det går. Jeg føler mig overvåget og vil bare gerne have lidt fred til f.eks. at spille med mine venner. Kan jeg gøre noget? Måske kender I det. Gør I det? Min far er bogstaveligt talt lige kommet ind ad døren. Det kunne jeg godt se. For at spørge sådan, hvordan går det? Vil du have noget mad og sådan noget? Der skulle jeg lige sådan få ham til at gå. Men bagefter det her, så skal jeg også sige til ham, at han skal... Ja, han skal ikke komme ind lige så meget. Så I, skal I kan lave nogle aftaler? Man kan eventuelt også sætte en lille skilt på døren. Kom ikke ind. Gaming-zone. Ja. Hvad med jer andre? Martha, er det noget, du kender, det der med, at forældrene kommer ind og banker på? Og... Ja, og så har jeg sådan en lillesøster, der også tit lige kommer ind. Og sådan, hvis nu jeg ligger i min seng og ser et eller andet, så kan hun godt finde på bare lige at ligge sig op ved siden af mig og sådan se med. Og ja, det er lidt irriterende nogle gange, men så sådan... Ja, så kalder jeg bare på min mor og... bjerner mig for en ud igen, ikke? Men sådan, ja, jeg tror bare, man skal snakke med selv om, men man ikke synes, det er sådan særlig fedt. Eller ja, sådan. Bare sige det lige ud. Sådan, jeg føler mig lidt overvåget. De gør det jo, fordi at de tænker over på en. Altså, og tænker over en, og gerne vil en det bedste. Så hvis man siger, at jeg synes altså ikke, det er rart, du bliver med at komme ind til mig, eller noget andet, så tror jeg, at de siger, okay, fint, så skal jeg nok prøve at gøre det mindre. Ja. Kan det også være rart, at ens forældre kommer og spørger, hvordan man har det? Hvad siger du, Selma? Altså, jeg synes, det er meget hyggeligt nogle gange, at min mor lige kommer ind med lidt snacks til mig og sådan noget, lige tjekker på det. Mm. Men... Ja. Bare sådan en butler, der kommer. Ja, men det, nogle gange er det sådan lidt for ofte, hun kommer ind. Ja. Så man kunne godt sige, det er rigtig dejligt, du kommer, men skru lidt ned for gangene. Ja. Så det, I siger, er, at I forstår egentlig godt, hvorfor de gør det. Og de gør det bare for at være søde, men man kan godt sige til dem, gør det lidt mindre. Eller sæt et skilt på døren, hvor der står, ikke forstyr lige nu. Og husk, at du altid kan skrive eller ringe til børnetelefonen, hvis der er et eller andet, du går og tænker på, som kunne være rart at dele med nogen. Tusind tak til jer. Vi ses. Hej. Farvel. Hej.